Nattens mørke hav. Hav fyldt med uendelighed. Uendelighed funkler i stjerner. Stjerner, der giver lyshåb. Overalt uendelighed. Uendelighed er mørke. Mørke og sorg. Sorg eller glæde. Glæde, smil eller lykke. Lykke er mig muligt. Mulig? Du vælger selv. Selv et lille menneske. Menneske under stjernes øjne. Øjne chance. Øjne mulighed. Mulighed for lykke. Lykke til dig og mig.